Der er mange mennesker med i den her historie. Ikke bare pigen er med. Der er også alle mulige folk, grønthandlere, blikkenslager, tykkekoner og postbuder, og også nogle hunde og nogle duer og en hel del katte. Alle, der i det hele taget bor i byen, er faktisk med i historien. Og historien hedder Pigen, der huskede det hele. Og foregår fra starten i hvert fald i en ganske almindelig by, hvor folk stopper om morgenen og går på arbejde, og børnene går i skole, og alle kommer hjem om aftenen og spiser aftensmad og går i seng. Men så en dag sker der noget. Da folk de står op, er der faktisk ikke nogen, der kan huske, hvad det er, de plejer at gøre på sådan en almindelig dag. Og man er selvfølgelig helt forvirret. Jo, der er så en, der kan huske det. Og det er pigen. Fortællingens hovedperson. Hun kan huske, at man hver eneste dag sover så længe, som man kan, står op og bager friske boller, tager sin bil og kører ud i det grønne med madpakker og saftevand, spiller ludo med børnene om aftenen og går i seng så sent, man overhovedet har lyst. Tja, og hvad Kim Fupz Aakerson så kan finde på, at sådan en historie skal ende med, det må jeg selv læse.